Når mikrobitten startes, findes der på mikrobitten 3 navngivne opgaver, bestående af opvask, lektier og fitness. Disse 3 opgaver dækker mikrobittens opgave 1, 2 og 3. Og nu vil jeg så snakke lidt om teknikken bag, hvorfor denne blokprogrammering fungerer. Indledningsvis indsættes en når programmet starter /onStart kodeblok. Denne kodeblok er en særlig begivenhed, der kører, når programmet starter, før enhver anden begivenhed. Efterfølgende så laver vi et array, kaldet task opgaver. En hurtig definition af et array er en liste af forskellige indeks, som kan definere en samling af ensartede ting, f.eks. sten eller møntsamlinger. Dermed sagt kan et array indeholde mere end én variabel ad gangen. I vores tilfælde har vi kaldt indeks 1 for opvask, indeks 2 for lektier og indeks 3 for fitness. Tilhørende ovenstående array laver vi nu en ny. Denne array får variablen solved/løst, og denne definerer, hvorvidt de enkelte tasks er løst eller ikke løst. Før nogle handlinger er foretaget, står de 3 opgaver som værende falske, false, som indikerer, at opgaven endnu ikke er løst. Der indsættes altså en logikblok ind på de 3 gældende indekspladser i arrayet. Når en opgave er løst, vil logikblokken skifte fra værende false falsk til true sand. Ved tryk på knappen A plus B ændres variablen solved løst fra false falsk til true sand, og dette indikerer, at opgaven er løst. Ydermere er der en variabel kaldt current task index, som definerer, hvilken af de indeksopgaver, der på nuværende bliver håndteret. Og hvis ovenstående er sand, vil der på displayet vises et flueben-ikon. Og ved benyttelse af input røst-funktionen kan man danne sig overblik over, hvilke opgaver som er løst og hvilke som ikke er. Hvis variablen solved løst vil den gældende opgave indeks er true eller sand, vil der på displayet vises et flueben-ikon. Og hvis opgaven indeks er false falsk, vil der vises et kryds, grundet opgaven ikke er løst. Jeg vil fortsætte med at fortælle lidt om, hvilken funktion det giver mikrobitten, når man trykker på knappen B. Knappen B på mikrobitten den bruges altså til at danne det her overblik over de allerede tilføjede opgaver. Benytter man knappen B, så vil man i takt med, at man trykker på knappen, hoppe videre til den næste opgave i rækken. Når den sidste opgave i rækken den er nået, så vil du herefter springe videre til den første opgave, der er tilføjet på mikrobitten. Måden hvorpå knappen er sat op på, det er ved hjælp af en logisk betingelse, så går man ind og henter værdien af task, hver eneste gang man trykker på knappen. For det her skulle kunne lade sig gøre, skal længden af den definerede task på mikrobitten altså være over 0. Udover dette rykker så værdien sig plus 1 under current task index hver eneste gang, hvor man trykker på B-knappen. For at dette skal kunne lade sig gøre, skal mængden af den definerede task på mikrobitten altså være over 0. Så jeg læser det sammen igen. Udover det her, så rykker værdien sig plus 1 under current task index, hver gang man trykker på B-knappen. Det her, det sker altså ved hjælp af input reminder plus 1, som gør, at man kommer videre til den næste task, hver eneste gang, hvor man trykker på knappen. Til slut er der her tilføjet længden på matrixen, som der definerer ud fra, hvor mange tasks, der i øjeblikket altså er tilføjet på mikrobitten. Værdien sags navn af tasken, den er bestemt ud fra, hvor mange tasks, der i forvejen er tilføjet under current index, så snart man bruger knappen B. Så har vi så funktionen røst, og efter at have benyttet knappen B til at vælge en opgave, kan du herefter se status på opgaven ved at ryste din mikrobit. Hvis opgaven ikke er løst, vil der på skærmen blive vist et X, hvorimod hvis opgaven er løst, vil der blive vist et flueben. Koden for røst har 4 forskellige blokke. Den første er selve triggeren, det er den, der aktiveres, når mikrobitten rystes. Derfor er den blok angivet som røst. Den næste blok er den første hvis-blok, med andre ord vores logikblok. Den kontrollerer, om længden på listen tasks, som er vores variabel, er større end 0. Så altså hvis listen task indeholder bare mindst én opgave, så fortsætter programmet til næste trin. Hvis den første betingelse er opfyldt, rykker den videre til næste hvis-blok, som tjekker om værdien er solved ved indekset current task index er sandt, altså om den aktuelle opgave er løst. Hvis begge betingelser er opfyldt, altså at listen tasks har opgaver, og de enkelte opgaver hver især er løst, så vises der et flueben på mikrobitten. Hvis opgaven ikke er løst, vil der vises et kryds, som indikerer, at opgaven endnu ikke er løst.
Nu vil jeg fortælle om det sidste step. Måden hvorpå du markerer en opgave som løst er ved at trykke på A plus B-knappen på samme tid, hvorefter der vil blive vist et flueben. Proceduren for, når der trykkes på knappen A plus B, består af 4 forskellige blokke. I den første blok, når der trykkes på knappen A plus B, aktiveres koden ved, at vi trykker på A plus B samtidig på mikrobitten. I den næste blok, hvis længde på matrix task er større end eller lige med 0, så kontrollerer denne funktion efter, om der er opgaver under task array. I vores tilfælde er længden større end 0, og derfor aktiveres og fortsætter koden til næste trin. Når en opgave finder sted ved current task index i den tredje blok, fremvises den på mikrobitten, og derefter markeres opgaven som løs, når værdien er sat til sand ved solved. I den sidste blok ses vis ikon som den sidste funktion. Her har vi udvalgt flueben, så nu fremvises flueben-ikonet på mikrobitten for at indikere, at opgaven nu endelig er løst. Nu vil jeg tale om, hvad der sker, når vi trykker på knappen A og forklare funktionen eller koden bag den funktion. Og ønsker man at tilføje en ekstra task, som vil blive navngivet task 4, kan det tilføjes på mikrobittens A-knap. Og koden, som tillader knappen at opfylde sin funktion, består af 10 forskellige blokke. Den første er en input-blok, som hedder on-button A-pressed. Og den fortæller, at noget skal ske, når vi trykker på knappen A på vores mikrobit, selvfølgelig. Så det kan også hedde en event handler. Og de næste 2 i orange er push-blokke, og begge vores push-blokke er tilføje værdien et eller andet til slut. Det vil sige, at de er push arrays, som nævnt, og som tilføjer en bestanddel til slutningen af en array, som i forvejen eksisterer, som vi forklarede ved on start. Og den første pushblok tilføjer en bestanddel til vores task array, som i forvejen eksisterer, eller i forvejen er sat. Og den bliver navngivet task, samt det aktuelle antal af bestanddele i vores array, plus 1. Så hvis der for eksempel er i forvejen 4 bestanddele i vores task array, vil den næste, som bliver indsat til sidst, blive navngivet task 5. Og det bliver gjort ved hjælp af andre blokke ind i push-blokken. Og den første er en variable block task, som definerer hvilken af vores arrays, der skal handles på. Og den næste er en tekstblok, som angiver, hvad teksten, som indsættes i slutningen af vores array, skal være. Så i det her tilfælde har vi skrevet task. Og så er der en math-blok, som angiver, at der skal adderes 1 til en eller anden værdi. Og den her værdi i det her tilfælde er antallet af task, som der er i forvejen. Og det gør os også ved at identificere, hvor mange bestanddele der er i den her specifikke array, som er vores array task, ved hjælp af længde på matrix array block, som vi har. Og til sidst har vi en mere variable block, som også er task, som definerer hvilken af vores arrays, der er tale om. Og så kommer vi til den anden push-block, som fortæller, at der skal tilføjes en boolean false til slutningen af vores andet array, som hedder solved. Og det kan gøres, fordi at vores anden array, solved, er en list array, som består af booleans, hvorimod den første array, som hedder task, består af tekstandel eller streng. Og så til sidst har vi en basic block vis-streng, som fortæller, at der skal vises en streng af tekst på vores mikrobit-skærm, hvor der så skal stå added. Så ja, det var det.